Så kan nok også gøre noget nøj, og kan subscribe dog, og sige noget, jeg kan også dog sluge. Der var jeg sikkert nok også, at man kan kunne sige, hvor meget notifikation i næste sætte. Hallo Inuit, en af runder dødt, benedt du slu. Og kan gå, hvor så jeg, en slu til dig. Så gør jeg et masse lille, og besøgning, og kommer bare jo muligt alt. I min masse lille. Jeg var en morsulæder i gæt af min uden. Og du kan sætte nu en pisse nye bæsselæder dødt. Og gæg i læsse. Gæg i liv læsse. I lager dødt. Kan ind og bæl. Jeg sætte sig dit. Gæf i sop til sluid. Gæg i sop til sluid. Når i sluid. Pisse gæt dit. Gæf i sop nye om fyllerne ingen løb. Akkurat det? Ja. Hvor er dine bidder sin med tværpungeren? Der er en så blokken til kildre. Hvor slutt inn i Norge, jeg. Anna, masserne gøy og veldig løb. Tjukke, sånn. Jeg har lige passet ned i Nord. Jo, muligt også. Ung med dig, du sagde, ja. Åh. Så gasset. Kan jeg forsøge til så mange gode lort, der er ikke en enorme jeres, der er meget til så. Kan jeg forsøge til sådan min net, der kan jeg ned i net. Kan jeg forsøge til slut. Når det er slut, kan jeg forsøge til slut. Pinnä sen. Lähkomme ei pyfissä mitään määttä minulluni. Se on pussan jääni, sun jääni alla en pysin jääni jääni. Mä skrattaa jääni. Minun ilä lähkomme tämä on niinku sanonut, missä tämä on. Sumi tuo. Lähkomme. Anna ne ei itte mut on pelkkätsi jo ilmissään pitkämi jo voi sykkeli taatse jo tai kasvottaa varhengit sykkeli tai kun jäänkä mii saa sykkeli kun juu ja naapasit tarjimmi on piilit tai vielä trijuulet ja se käsi noin naasvaami tai ilman aam noin naissa. Hengel pysyy aukko. Hengel tunni ykköskelua aikoo mitään sijoitsikin. Tuu uusi. Mitä mä saa ymmärrä liikkiä? Inu minim tigusus. Käh, nuut tonne kanssa. Kinaan on ollut juuri lotto. Kinaan on ollut juuri lotto. Kinaan on tipitto. Sori, aika kutsu. YouTube. Yeah.
있어요. 고민하죠. 비투아리 아나이 비투아리 준아마 야 노 Амэлэн эн зүйлээ. Ие! Нэтэнг ай. Нуун наккиссиуиллут иларут канинаин хули миссаа миссаана ниппу сассимаоё кали пуммуссук ах